Hej med dig. Ja, giv mig bevis. Jeg tror, du kan høre. Girl, hvad er det for noget, du skriver? Hvorfor snakker du udenom Keen? Nej, Keen, du ved, kartoffelsted herinde, han er 14. MS, han er også et barn. Jeg er 28. Derfor er det meget vigtigt, at der ikke er nogen små børn, der skriver til mig. Ja, giv mig bevis nu. De lille løgner. All you men do is lie. Lie. Hej. Kina er 18 eller 19? Og Kina, er du 18? Fuck dig, MS. Hvad er det forpulet sang, Bjørn? God aften. Fuck er Julius? Det ved jeg ikke, han siger, I venner. Hvad betyder det? Er det sådan en dyb tone, du er på i hovedet? MS, hvad er det, du fucking prøver at skrive til mig? Så skal ham. Ja, han gør det. Jeg har set Kina ind på scenen. I don't joke, guys. Don't joke. MS, alt hvad du skriver giver ikke mening. Jeg fatter nørder, hvad du skriver. Din forpullede nørd. Loki, I fryer min hjerne lidt lige nu. Julius, skal du putte mute, så han ikke kan spille flere of your secrets, eller hvad? Nej, jeg tror, jeg lader ham blive. Tak for gaven. Skal jeg begynde på psykologi? Hvad fuck er det? Derfor nej, King eller MS. Det gør, de kan underholde mig lidt. Jeg er keen, men blow up. Hvordan får jeg det? Gjorde den bare. Jeg skabte den for 3,2 milliarder år siden. Selv tak. Har ingen skræmt Keen væk igen. Den lille mus. Vi lever på en flydende Keen. Keen han er her stadig. Hej Edith, kan du lige komme ind og underholde mig? De her drenge er sindssyge. Det har du så ikke, Julius. Kartofler fjernede mig igen. Oh my god, kartofler har tamer-trend. Slap af, hvis. Hold da op, når jeg sidst fik de lang tid. Tak, Mads. Offentligt henretter snart ham, Julius, og hans underlige hund. Hey, vi tager ikke nogen hund med i det her, Kine. Mennesker er fint. Ingen dyr. Du kan binde 5 kilo. Okay, så tror jeg tager Kine. Så tror jeg faktisk, at jeg tager Edith. Baloo?
MS, hvad er det, du skriver? Hallo, Kine, har jeg sagt, der er ikke nogen hunde. Jeg er ved at træne Kine til at blive en lidt bedre mand. You know, vi prøver sådan... Only kill humans. Jeg skal tage en snak med ham på bussen. Ja, hvor meget tager du på en time? Så det handler om, hvor meget vægt man kan løfte. Der vandt jeg igen. Ja, det gør det. Hej. Omgang jeg var med. Kom ind. Du skal også. Jeg synes, at der er en banke der. Og Edith, hun er den, der torturerer folk. Nej, Kine, nu kom du på listen. Jeg drømte om abduktormaskinen i nat. Sørsmaskinen. Ej, er det den, hvor man spreader sin lektie der? Hvad drømte jeg? Det kan jeg ikke huske. Jeg havde Marit i hvert fald. Jeg drømte, at vi var jagtet. Så vågnede jeg op sådan. Er du sur, Kine? Hvor mange parykker har du, og kan man vende dem på hovedet? Mads, hvad fuck er det, du skriver til mig? Kender du ordet wagebait? Ja. Hvem wagebaiter? Prøv her, hvis Kine han kun er 18, og han skriver min der er 16, så det er altså ikke så slemt. Altså sådan, det er mere, hvis han var 35 og skrev med en, der var 16, så er det et issue. Jeg har mange parykker faktisk. Kæft, Mads er en mokker. Hvad er det? Er det sådan en, der prøver at se godt ud, eller hvad? Eller betyder det, at man ser godt ud? Kan jeg bedst lide Messi eller Cristiano Ronaldo? Så kan jeg bedst lide mig selv. Jeg skriver jo ikke med nu. Jeg skriver jo ikke med telefon. Han er jo bare herinde. Ja, altså, han skal ikke skrive på et. Det er derfor, jeg sætter den her profil til 18. Det er derfor, han altid skriver til alle jer andre. Fordi det synes jeg, kun lave live, ikke så? Hej. 18 plus arbejde, hvad går det ud på? Det går ud på, at jeg tager mit tøj og filmer. Du mødte dit livs kærlighed, da du var 24, og hun var 16, og nu er vi stadig sammen 6 måneder efter. Okay, I know that's rage bait, because if it wasn't, I would have fucked you. Tak for gaven. Hej, Alexander. Jeg kan godt lide dig også. Selvfølgelig kan du det. Tak for gaven. Nej. Ja, what's going on? Hey, jeg var på tv i dag. Det var ubehageligt. Er det vist? Nej. Det er det helt modsatte. It's going on. Altså Julius, MS og Kine, jeg fatter jeg ikke. Jeg forstår slet ikke noget af, hvad I skriver. Altså sidder I bare og troller hinanden, eller what's going on? Få mit nummer. Nej, du kan ikke have min ord for at tippe mig $200, så skal jeg overveje det. Ja, du er sjovt nok ikke med i samtalen. Wow. Okay, hvad er det her? Er det sådan en folkeskole? Er du blevet til en lille diva, eller hvad, MS? Du må ikke sidde med os. Ikke være så sassy. Jeg muter dig. Så kan du ikke, eller så kan du tage med nogen samtidig. Æblekage er bambuspinde. Ja, det er logisk sandt. Jeg fyrer en papirs. Girl, du kan ikke engang lave papirsløg. Like, that's free.
Kan du lide rejse til Dubai eller Barcelona? Hvorfor fuck vil jeg til Dubai? De hader kvinder. De slår kvinder som mig ihjel. Barcelona, hvor det henne? Det er